Velkommen tilbage til min kanal igen, og som I kan se, så er der så sket lidt henne på mit garage gear room. Jeg er kommet lidt frem til, at nu spiller jeg jo ikke særlig meget Airsoft mere, og jeg vil rigtig gerne ud igen. Og jeg regner med, at til august er overstået, så kommer jeg ud og spille igen. Men det bliver stadigvæk så tit, som jeg egentlig gjorde engang, så derfor synes jeg ikke, at jeg får det bedste ud af at bruge garage kun til Airsoft-grej. Så jeg har besluttet for, at det skal være et home gym, men vi starter med et meget lavt budget. Som I kan se, så har vi altså lige fået et nyt løbebånd. Det er faktisk noget, jeg ønskede i rigtig lang tid, for nogle gange så orker jeg bare ikke at løbe herude ude i det fri, selvom det er rigtig fedt at gøre. Men der er dage, hvor jeg bare sådan ikke magter sådan at løbe langt væk. Så for mig handler det bare om jeg så får løbet 1 km, 2 km, 5 km, 10 km. Hvis det kan gøre sig hjemme, så er det også bare helt perfekt for mig. Så kan jeg løbe over flere omgange på dagen. Det handler sådan set bare om at bevæge mig og få løbet lidt. Og plus jeg skal komme til at løbe de dage, hvor Nova er syg, så kan hun passe sig selv deroppe. Imens mor er på arbejde i København eller et eller andet, så kan jeg løbe imens, uden at skulle være bekymret for, at jeg ikke kan være der, hvis hun lige har brug for min hjælp eller andet. Og det kan jeg jo selvfølgelig ikke, hvis hun er syg, og så kan jeg rigtig løbe herude. Jeg har løbet 5 km herude, ude på det her firkant her, hvor en runde er cirka 100 meter, så der har jeg løbet 5 km nogle af de gange, hvor hun har været syg. Og det er røvsygt. Så det er mega fedt. Jeg er mega glad for, at vi har fået det her løbebånd, og det er rimelig nice. Det kan komme rimelig højt op i fart. Men prøv at tjekke det engang. Det er jo ret tungt det her, og det er også ret ubrudt. Vi fik det helt ned på 2900, og der er sådan noget indbygget Spotify, eller en Spotify, der er apps, og Netflix og det ene og det andet. Det er nok en meget lille skærm, og jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge det. Men så har jeg fået sat det her op. Jeg får gjort lidt mere ud af det her, den her væg her. Får brugt det lidt mere. Så har jeg selvfølgelig gjort det lidt nice and clean herovre. Stadigvæk rod på den her side, men der er lidt mere styr på det. Så der er, som I kan se, der er både mit feltrationer i amerikanske og så danske rationer her i, som min kollega ikke har spist på de ture, på de øvelser, vi har været på, så jeg har fået lov til at beholde det, så jeg har bare smidt det ned i. Og herom, det er selvfølgelig bare råd. Altså det skal jeg også have styr på. Men det kommer på et andet tidspunkt. Hvis vi kommer til at udvide vores home gym lidt mere, når jeg engang får råd til det, alt bliver nok købt second hand, fordi jeg har ingen penge. Så det bliver en meget stille og rolig proces. Indtil da træner jeg selvfølgelig bare i Pure Gym, og det er også fint nok for mig. Til gengæld har jeg fået sat de her 2 reoler op. Jeg kan se en masse løbesko fra On. Da jeg løb fra On, det gør jeg så ikke mere. Og de seneste sko, som jeg har løbet rigtig meget i, det er i de her Evo SL. Jeg elsker de her sko. De er virkelig gode. De er komfortable på. De er hurtige. Og så sidder de også bare sindssygt godt på fødderne. Og så ser de mega nice ud. Jeg synes, de har en mega fed design. På et tidspunkt, når jeg har råd, så skal jeg i hvert fald have Pro'en, så jeg kan løbe et maraton eller en half maraton, når jeg skal deltage et race. Men de er mega gode all-around sko. Jeg er sindssygt glad for dem. Det eneste dårlige ved dem er, det er, at man ikke kan løbe langsomt i dem. Man bliver bare virkelig skubbet fremad, og jeg elsker de sko. Så er der blevet organiseret lidt heroppe, som I kan se på min hylde. Lidt lir. Det her over, det er egentlig bare lidt til pynt. så det bare sådan ser lidt hyggeligt ud. Jeg får sat min iMac op, computeren op, så jeg skal se noget. Og hvis I lige skal se noget, nu tænker I måske, okay, det står ikke rimelig dårligt det her. Det gør det, men det fylder jo også en hel del. Men det fede er det jo, nu kan I lige se, nu kan jeg lige vise jer. Jeg er ikke sikker, at I kan høre, hvad jeg siger, men I får nok en del. Det fede ved det her løbebånd, det er, at man kan flippe løbebåndet op, og så kan man bare rykke på det. Prøv at se det en gang. Så kan man bare rykke rundt på det. Ligesom man har lyst til. Og her, jeg håber ikke, der er masse lort heroppe foran. Men det er ikke særlig svært at rykke rundt på. Så hvis den her skærm her, den bliver lidt for lille, så kan jeg bare sætte noget Netflix over på iMac'en, og så kan jeg bare løbe og kigge over derovre, i stedet for på den lille skærm her. Så det er jo mega fedt, at man bare kan rykke rundt på det. Super easy. Og så er det bare det lille spark her, og så ryger den ned igen. Easy. Oh well, det var alt for nu. Jeg håber snart, jeg kan finde tilbage med noget mere content, især noget med hjemmeværnet og så videre, men der sker en masse ting lige nu. Jeg har travlt med hverdagen, jeg har travlt med træning. Jeg har Mammut March her den 16. august,
hvor jeg skal gå 100 km. Min partner Cliff, som skulle gå med mig, sprunget fra. Han er overhovedet ikke en løber, og han har på ingen måde trænet op til det. Så jeg havde faktisk lidt regnet med, at han ved hoppe fra. Anyways, sådan er det. Men jeg løber, eller går det stadigvæk. Så det er i hvert fald planen. Og så venter jeg på svar på noget optagelsesprøve til en ting, som jeg ikke kan snakke om. Og det er mega spændende. Jeg er mega spændt på at høre, om jeg kommer ind. Det var lige med 2 dage over fristen, at jeg kunne sende en ansøgning. Men der var nogen indenfra, som hjalp min ansøgning igennem, så nogen vil se, om de giver på det. Ellers ikke så meget andet nyt end det. Andet end at, som sagt, jeg håber på, at jeg kan lave mere content. Snart jeg lige finder noget mere spændende at snakke om. Jeg kunne vildt godt tænke mig at lave mere om bare hverdagen og så videre, men jeg synes også, det skal være interessant, og det skal også være interessant for mig at lave. Så må jeg bare finde på noget. Men anyways, hvis I kan lide det, jeg laver, så husk at give mig en kommentar ned i kommentarfeltet, giv mig en thumbs up, og subscribe til kanalen, og så ses vi i det næste.